det er lidt sjovt, at instruktøren til den her film, han lavede en film, der hedder Event Horizon, som der er virkelig inspireret af den første Alien-film. Alien vs. Predator. Alien vs. Predator er en sci-fi film fra 2004, der blev instrueret af Paul W.S. Anderson. Filmen handler om en gruppe forskere, der tager til Antarktis for at udforske en skjult pyramide under isen. Men da de ankommer til pyramiden, bliver de trukket ind i en krig mellem Xenomorphs og Yautjas, der har stået på gennem flere årtier. Konceptet med Alien vs. Predator har eksisteret i meget lang tid. Det startede som comics, hvorefter man lavede videospil og legetøj, og man lavede også en lille easter egg i Predator 2, hvor man ser Danny Glover, han går ind i sådan en Predator skib, og man ser sådan en kranie fra en Xenomorph. Og siden da, der har fans af Alien og Predator filmene har været fuldstændig opslugt af tanken om, at man kunne lave en spillefilm med Alien vs. Predator, og man skulle vente helt til 2004, hvor Paul W.S. Anderson han instruerede Alien vs. Predator. Og var det ventetiden værd? På en måde. Jeg vil lige starte ud med at sige, at jeg hader ikke Alien vs. Predator. Jeg synes, det er faktisk ikke lige så dårlig film, som mange de synes, den er. Jeg kan huske, da den udkom, så var der mange, der ikke var sådan særlig glade for den her film, fordi der var ikke så meget med sådan Alien vs. Predator-agtigt noget i filmen. Og jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der synes, at det ikke er sådan en virkelig god film, eller sådan en okay film. Men jeg synes ikke, at det er sådan en virkelig dårlig film. Jeg har det altid virkelig sjovt, når jeg ser den her film. Og noget af det, som jeg godt kan lide med den her film, det er scenografien og det her med, at vi er i en underjordisk pyramide, som der hele tiden væggene, de rykker sig hele tiden. Og man føler, der er sådan lidt klaustrofobi i det her, hvor der er virkelig mange mystiske og små gange i den her pyramide, hvor de her karakterer, de sådan udforsker den, og man ved ikke, hvornår der kan ske et eller andet, om der er en Xenomorph rundt om hjørnet, eller en Predator lige bagved en. Der er et eller andet med den her pyramide, som jeg synes, de klarede et virkelig godt arbejde med, sådan med at skabe den her klaustrofobi, som nogle af de gamle Alien-film, de klarede virkelig godt. Man kan godt se, at de prøvede i hvert fald at lave en okay nok film, som man kunne bare sagtens se, uden at have de helt store problemer med. De prøvede at skabe nogle karakterer, for eksempel hovedpersonen Lex og nogle af de andre, som der er med til at udforske den her pyramide. Der er nogle af karaktererne, som jeg synes, der var sådan okay interessante. Det var ikke ligefrem de bedste karakterer, men jeg følte, de prøvede i det mindste sådan at gøre dem lidt interessante. Og nogle af mine yndlingskarakterer i filmen, det er for det første hende her Lex, som der er sådan hovedpersonen i filmen. Man føler, at hun har styr på sådan, hvordan man sådan skal lave sådan noget her, hvis man vil udforske et eller andet sted eller lokation, som ingen kender til, eller et eller andet. Man kan godt føle, at hun har prøvet sådan noget her før, fordi den måde, vi får introduceret hende på, med hvor hun laver det, som hun er god til, sådan udforske nye steder. Man kan godt mærke, at hun sådan ved, hvad det er, hun laver. Hun er i hvert fald, efter min mening, en af de bedste sådan normale, menneskelige karakterer i den her film. Der nogle af de andre karakterer, sådan, når det kommer til menneskerne, havde jeg også sådan, jeg kan huske dem, og jeg havde det fint nok med dem. Det var ikke sådan de helt værste, men der var nogen, hvor jeg var sådan lidt, de var der bare for at være der, for ekstra beskyttelse, eller blive dræbt, eller et eller andet. Der er nogle karakterer, som der ikke var sådan helt vigtige. Men nu er det heller ikke sådan menneskerne, vi fokuserer meget på, når det kommer til Alien vs. Predator. Det er jo selvfølgelig Alien og Predators, som vi gerne vil se kæmpe mod hinanden. Og jeg vil i hvert fald sige, man får det. Man får det, som titlen den siger. Man får Alien og Predators, der kæmper imod hinanden
for første gang i en spillefilm. Og der er mange tidspunkter, hvor det er sådan, det fungerede fint nok. Der er nogle tidspunkter, hvor der er sådan lidt med kinematografien, altså måden de har sådan arbejdet med kameraet på, og lidt med redigering, hvor der er nogle lidt mærkelige valg, de sådan har gjort, når man for eksempel ser Alien og Predators, der kæmper mod hinanden. Der er tidspunkter, hvor man tydeligt kan se, hvad der foregår, og så er der tidspunkter, hvor det er bare sådan fuldstændig rystet kameraet prøver at følge med de her monstre, imens de kæmper, og det. der er nogle tidspunkter, hvor man ikke sådan, hvor man lige sidder, hvad fanden foregår der egentlig? Og selve plottet i filmen er en smule langsom. Der går i hvert fald lang tid, før vi sådan ser sådan rigtig Alien og Predator action i den her film. Den fokuserer meget på de her mennesker, som der skal ud til Antarktis og udforske den her pyramide. Den er meget langsom i starten. Det vil jeg i hvert fald indrømme, som er en af svagepunkterne i filmen. Men når man så endelig får det, som titlen har lovet os, så fungerer det faktisk meget godt. Efter min mening i hvert fald. Jeg har det, som sagt, altid virkelig sjovt, når jeg ser den her film. Og selve kostymerne og sådan alle special effekter med Alien og Predator i den her film, det er faktisk virkelig godt lavet. Og de har på en måde gjort sådan, at det er skræmmende igen, det her med scenografien og med den her store pyramide, som der har mange sådan mystiske rum og smalle gange, der de har gjort. Man kan tydeligt mærke, at de prøvede i det mindste at lave en god nok film. Men ellers da, så har jeg ikke så meget at sige om den her film. Jeg synes ikke, det er en sådan virkelig dårlig film, men der er nogle ting, som de kunne have forbedret. Og derfor så vil jeg gerne give Alien vs. Predator 7 ud af 10. Og det var så min filmanmeldelse af Alien vs. Predator. Har I set den? Hvad synes I om den? Skriv meget gerne i kommentarerne, og ellers da, så må I meget gerne give den her video et like, subscribe hvis I er nye, og så skal I huske at trykke på klokken, så I kan klippe de nyeste videoer, jeg uploader. Men indtil da, så ses vi bare i den næste video.